Mathias, jeg har lige set de to mål, som FC København får imod sig i dag igen. Det skulle jeg ikke have gjort, fordi nu er jeg endnu mere irriteret. Ja. Hvad er det, vi har været udsat for i dag? Skulle jeg til at sige, vi har været gavmilde. Vi har doneret en sejr væk. Gavebrud i pakken. Det må man sige. Det var en aprilsnap på den. Den fik vi også. Det var en dårlig aprilsnap. Ja, den var ikke spurgt sjov. Direkte uacceptabel måde at tabe kampen på. Altså, vi har rent spilmæssigt brønderne langt hen ad vejen, hvor vi vil have dem. Vi skal bare score på vores fucking chancer. Scorer vi på Chancen, hvis vi tager den som eksempel, så vinder vi kampen. Så lukker den, og så kommer de tilbage. Men når du ikke scorer på din chancer, så bliver man straffet. Det må vi, om vi kan lide dem eller ej, så må vi bare sige kado til dem, fordi det fik de gjort, og det er jo, så må man blive straffet, ja. Ja, fordi i mixzone, der handler det meget om de defensive fejl, der bliver begået ved deres to mål. Men hvis vi har scoret tre mål, så er det jo lige meget, om de lukker to ind. Så altså, det handler vel også om, at vi er for ineffektive? Ja, det er en kombination af flere ting, selvfølgelig. Og skruer på chancer, så har vi ikke snakken på samme måde. Men i og med, at vi lukker to så uacceptable mål ind, altså personlige fejl, fejlkommunikation, altså... Det er sådan noget, du forventer et C3-hold lukke ind eller et eller andet. Altså ikke hvis du vil være mester, så er det kraftedeme op ad bakke. Det var især, jeg vil sige, 2-1-målet især. Nu skal vi ikke hænge nogen ud, men Elias Lillard ser ikke god ud her. Det må bare være lidt indrømmer. Paradoxalt nok, så har jeg jo stået og talt både med Næs, og jeg kan faktisk ikke huske, hvem det mere var, jeg talte med. Det var lige hundsløb, klart. Om defensiv bundniveau, ikke? Altså vi som selv er inde på, vi må jo simpelthen ikke lave det her, som Falk også siger i Mixon, det er jo ikke kun personlig fejl, det er jo også som hold ved 1-1-målet, at de fejler. Men så skal vi jo altså også bare score nogle flere mål. Vi er FC København, det er derby, det er parken. Altså, vi skal jo score nogle flere mål. Ja. De så meget, meget skarpe ud under opvarmningen. Der var jeg helt fortrøstningsfuld. Men altså, det der, vi har jo to, hvor vi er. Ja, den ene, der rammer vi jo rammen, fordi vi rammer stolpen. Ja. Og så er der et frispark, hvor den flyver over kassen. Ikke? Og så er det jo svært at score mål, hvis man ikke rammer målet. Ja, vi skaber heller ikke nok, men vi skaber nok til at vinde kampen. Men det er helt vildt, altså det er også når du ser på, hvad de har. De har de mål, de scorer, og så har de nogle standarder, og det er mere eller mindre det. Og så skal vi jo, så skal jeg jo sige tillykke til alle FC Københavns fans med, at Farum lige har taget point fra Midtjylland, og jeg føler jo nærmest det er uværdigt, at vi som København skal stå og glæde os over, hvad Farum præsterer i Herning, og jo hvad vi ikke formår at vinde derovre. Men sådan er det jo. Altså, de smider point i dag, ja. Midtjylland heldigvis, det skal vi være utrolig glade for. Ja, og så skal vi være tage og hive fat i os selv, og tage og hive lidt op i vores coronas, fordi vi møder Farum næste gang på udebane, så vi kan være nok så glade over, at de har taget en sejr, men hvis ikke vi selv tager en sejr, og det gælder egentlig bare hele vejen herfra, der er ikke plads til spor mange point til, at vi står ude af plads til det. Så det er, vi kan være tilfredse med det, og være glade over, at vi får lidt, hvad skal man sige, lidt vind med os, men lige... Jeg er sgu svært med at være tilfreds eller glad med noget i dag om på det der. Stærkt skuffende og virkelig irriterende måde, det skaber. Jeg har snakket med dem så mange gange i Mixzone om det der med at spille kampene fuldstændig færdige. Altså ikke lave sådan et drop der med 2 minutter igen i overtiden. Det er jo, ja, men Falk kalder du tilgiveligt, så det tør jeg også godt. Ja, det er uacceptabelt. Lad os bare sige det som det er. Det er direkte uacceptabelt, at man ikke er bedre og ikke er mere kynisk i begge felter. Hvis man gerne vil gå op og være mester, altså de to mål. Jamen, jeg tror, vi kommer nok til at se dem igen, ja. Og folk har også set dem derude. Men altså, at du har Kvistgaard, der har et venstre ben, og det er det. Altså det andet, det er et støtteben, der er ikke andet. At der er så to, der går på ham og lukker ham ind til sit venstre ben, det er jo... Hvad fanden er der sket? Altså, har man ikke... Har man ikke læst på lektien, og så det sidste mål, det er Jælert, der er ikke aligned med resten af... Træder ud af kæden, ikke? Ud af kæden, og så ja, bliver overser ham og lader ham løbe i ryggen. Det er så lavt et niveau, at det er så uacceptabelt, og jeg er sikker på, at de står og... Ja, den skal de analysere i morgen. De er selvfølgelig også rasende. Ja, selvfølgelig. Det skal de også være. Ja. Nå, Arvud, vi snakker meget mere om det her inden i Ilum, når vi laver mandagstrænerne, men det her, det skulle vi lige af med, og så have en god anden påskedag, det der er tilbage af den. Og de har ikke gjort det nemmere for sig selv, men mesterskabsspillet fortsætter 9 kampe tilbage. Ja, vi er ikke døde endnu. Altså, nej. Vi ryster lidt på ham nu. Midtjylland heldigvis dummer sig. Men vi er ikke over endnu. Det er ikke optimalt. Fortsat.
Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.